Det er sjovt. Dronen den røg ud i vandet. Sådan er det. Nu har jeg lavet det. Lille babygård. Og er det rigtigt, at du måtte hente den i vandet iført underbukser? Ja. Der er nogen, der kæmper for på den her video, så det er rigtig god. Men du har crashet dronen, men... Jeg har crashet dronen i Vejse Elster. Og så råbte jeg et stort, rungende nej, og så tog jeg bukserne af og vrældede ud i floden og hentede dronen. Sådan var det. Så nu skal vi så prøve at se, om vi kan få den til at synge igen.